Jeg kunne have valgt hvem som helst, men jeg valgte dig. Så vælg mig nu her. Mads, stop. Du bruger for mange følelser. Det er ikke bare en sætning, du skal sige. Du bruger for følelser. Du skal tro på dig selv. Er det seriøst sådan, at spiller Romeo, Mads? Kom nu. Jeg kunne have valgt hende uden instruktør, uden manuskript. Bare mig. Take 2, scene 3. Jeg kunne have valgt hvem som helst, men jeg valgte dig. Så vælg mig nu her. Kæft, det er godt. Gode følelser. Godt spillet. Jeg synes faktisk, at Mads spiller meget bedre end Markus. Jeg synes, han kan bare ikke lide ham. Ja, men han tager også helt ambitiøst. Det er bare et teaterstykke. Jeg kunne have valgt hvem som helst, men jeg valgte dig. Så vælg mig nu her. Jeg kunne vælge dig, uden instruktør, uden manuskript. Bare dig. Mads, hvad laver du? Det var ikke en del af stykket. Er det virkelig sådan, du føler, som du sagde i stykket? For mig var det ikke et skuespil. Det var virkelig godt.